I en lille, malerisk by, midt i hjertet af Danmark, boede en 15-årig pige ved navn Alba. Alba var kendt for sin intelligens og sin skarpe sans for detaljer. Men der var én ting, som altid syntes at undvige hende evnen til at lave kreative projekter til sine skoleopgaver. Hver gang Alba skulle lave en præsentation eller et kunstprojekt, følte hun sig fanget i en kreativ blokade. Hun kunne aldrig finde på noget originalt eller spændende, og det frustrerede hende dybt. En dag, da Alba var ude at gå en tur i byens park, stødte hun på en ældre kvinde, der sad på en bænk og malede et smukt landskab. Alba blev fascineret af kvindens evne til at skabe kunst med sådan en lethed og glæde. Alba besluttede at gå hen til kvinden og spørge om hendes hemmelighed til at være kreativ. Kvinden smilede og sagde, kreativitet kommer ikke altid naturligt for alle, men det kan trænes og dyrkes ligesom enhver anden færdighed. Kvinden inviterede Alba til at deltage i en kunstworkshop, som hun holdt i sin lille atelier. Alba takkede ja og begyndte at deltage i workshopens ugentlige møder. I begyndelsen følte Alba sig stadig usikker og manglende inspiration, men kvinden opfordrede hende til at eksperimentere med forskellige materialer og teknikker. Hun lærte Alba at tænke uden for boksen og se verden med nye øjne. Alba begyndte at udforske forskellige kunstformer som maleri, skulptur og fotografering. Hun opdagede, at hun kunne udtrykke sig på mange forskellige måder, og at der ikke var nogen rigtig eller forkert måde at være kreativ på. Efter flere måneder med træning og eksperimenteren begyndte Alba at føle, at hun havde fundet sin egen kreative stemme. Hun begyndte at lave unikke og personlige projekter til sine skoleopgaver, som imponerede både lærere og klassekammerater. Alba lærte, at kreativitet handler om at turde tænke anderledes og være åben for nye idéer. Hun indså, at det ikke handler om at være perfekt, men om at udtrykke sig selv og have det sjovt undervejs. Fra den dag blev Alba ikke længere bange for at takle kreative projekter. Hun omfavnede udfordringen og vidste, at hun kunne finde inspiration og kreativitet overalt omkring sig, bare hun var åben for det. I den lille, maleriske by blev Alba kendt som den kreative og inspirerende pige, der kunne forvandle selv de mest kedelige opgaver til kunstværker. Hendes evne til at se skønheden og detaljerne i verden omkring hende gjorde hende til en unik og værdsat person i byen. Alba lærte, at kreativitet er en rejse, der aldrig ender. Hun fortsatte med at udforske og udvikle sin kreative side, og hendes projekter blev kun mere og mere imponerende. Den lille, maleriske by blev ikke kun Albas hjem, men også hendes inspirationskilde. Hun fandt kreativitet og glæde i hver eneste gade, park og bygning, og hendes kunst blev en hyldest til den skønhed, hun fandt i sit eget hjerte og i verden omkring sig.